Jeg er født på Hestetorvet, altså indenfor, i det hus, hvor min fars forretning også i sin tid lå. Han havde forretningen i de lokaler, hvor TTU nu har sin store butik. Det at være født på Hestetorvet, det gør jo også, at man har en vis veneration for stedet. Jeg synes, at noget af det mest sørgelige, der er overgået Roskilde, det er, at man ødelagde det fine gamle Hestetorv, som jeg løb og legede på og havde min underholdning af, da jeg var barn. Var det endda blevet bedre, men prøv at se denne her forfærdelige opstilling, som blev resultatet af det, jeg kalder nogle små pamper med dårlig smag, skalten og valten med byen i de år, hvor så meget gik galt, og hvor også andre gode og store ejendomme forsvandt. Eller ikke bare store ejendomme, men også små fredede huse forsvandt til fordel for grimt byggeri. Nu er det heldigvis blevet lidt bedre, men jeg kan alligevel stadig med vemod tænke tilbage til dengang, at torvet var en fredfyldt plads, der skrånede fra banegården og ned mod Algade. Fra Algade flyttede vi det år, min far startede sin engrosforretning til Klostervang 10. Og det var et hus, hvor vi beboede de 2 øverste etager, og så havde vi lejere i stuen. Og det var et vidunderligt sted at bo, for det var lige i nærheden af Klostermarken, og det var også nær Berthe Margrethe-anlægget, og vi havde vældige legemuligheder. Og om vinteren, jeg ved ikke om nogen vil tro på det, men om vinteren var der halløj på de søer, der ligger i Klostermarken. Der var både orkester, der spillede til skøjteløberne, og der var alle mulige former for fest, hvor man selvfølgelig betalte for at komme ind på den midterste sø, og hvor man kunne løbe gratis på skøjter på de andre. Og jeg mindes ikke, at vi havde nogle vintre, hvor vi ikke kunne dyrke denne her skøjtesport. Det var sjovt at se de voksne, der sådan krydsede hænder, og så går de rundt 2 og 2 og dansede på skøjterne. Og vores mor, hun havde altid kavalerer dernede, der krydsede hænder med hende, og vi syntes, hun så fuldstændig åndssvag ud. Mens vi andre, vi løb afsted, sådan, som om vi var til hurtigt løb. Det var morsommere. Det, der var så festligt ved at bo ved Klostervang, det var også, at vi havde udsigt til trægården. Altså efter Svensk Trædgården. Det var en stor have med en stor træpavillon. Ja, i mine øjne var den enorm dengang. Og der var der et rigt forlystelsesliv med sommerrevyer og lignende. Og så holdt ædedolkene, resterne af ædedolkenes klub, til nede på terrassen om sommeren. Om vinteren var det på Hotel Prinsen, men her var det altså om sommeren. Og der sad de store og fede og bøvsende og åd den ene ret efter den anden, mens vi børn stod og så fattige ud udenfor. For når de så blev tilstrækkeligt bedukket, så kastede de penge ud til os. Og så greb vi pengene og løb over på hjørnet hos nogen, der hed Holmsgårds, på hjørnet af Klostervang og Olsgadebakken. Og der fik vi så forsynet os med lakridser og hvad børn ellers spiste. Vi måtte ikke modtage penge af nogen for nogen priser, og vi måtte heller ikke slikke. Men det var vores eneste vej til et hemmeligt liv. Det var blandt andet at stå og glo på ædedolkene nede ved trægården. Vi boede på hjørnet af Sankt Pederstræde og Algade, mens mine forældre de gik rundt i Roskilde og så på et større hus. Det var et nybygget hus, det der ved Sankt Pederstræde. Og det var sikkert også solidt bygget, men det var fuldstændig uden de moderne bekvemmeligheder, man var begyndt at installere i husene. For eksempel viste det sig, at i mit barndomshjem i Skovbovænget, der havde der været centralvarme og stort badeværelse og gæstetoilet lige siden 1908. Men her var der ikke noget af den art. Der var lige toilet. Og så var der et gammeldags køkken og kakkelovn. Og det synes vi var en stor derut efter det, vi var vant til. Men vi havde det nu meget sjovt, fordi vi legede med mange børn der. Og også fordi at alle havde høns på det tidspunkt. Og dette hus i Sankt Pederstræde, der altså ikke havde faciliteter i nogen retning, de havde dog hønsegård nede i gården. Og der havde hver beboer sine buer med hønsegård. Vi havde også et. Det synes at være ganske almindeligt i hende dage. Bortset fra, at den ejendom, vi boede i, var upraktisk, så allerede set med den tids øjne, så var det praktisk, at min mors forretning, hvor
hun forhandlede, og hun syede og forhandlede hatte. Den lå lige overfor i Algade 18. I Slagter Frederiksens ejendom, hvor der var en stor slagterforretning på hjørnet. Så kom min mors forretning, og så kom skomager Andersens Pariser skomagerbutik. Og det medførte, at vi havde en pragtfuld legeplads inde i gården bag slagterforretningen. Oppe bag et hegn, der var der 2 store blodhunde, der vogtede varerne, og som specialfodret. Og vi måtte endelig ikke komme i nærheden, for så ville de æde vores hænder, påstod man. Og jeg husker en dag, hvor det var et forfærdeligt tordenvejr, og hundene slap ud, og de skreg og hylede alle sammen fra alle forretningerne og fra alle de omkringliggende lokaler. Og pludselig sad begge hundene inde i min mors systue på skødet af hende, for hun havde talt med hundestemme til dem, når hun gik forbi. Hun var helt vild med hunde, og nu søgte de altså tilflugt i tordenvejret på skødet af hende, og der sad de så og halsede lidt, indtil de så blev hentet og beroliget og ført tilbage. Vi boede kun et par år i huset på Algade og Sankt Pederstræde hjørnet. Derefter kom vi til Skovbrovingens Allé, der stadig ligger der. Det var en stor villa, der var bygget af familien Bryl omkring århundredeskiftet, eller 1908, og der var alle faciliteter i det hus, og det var meget stort, og det var meget rummeligt, og det lå på 3 grunde, med en kæmpe prydhave, og med en stor æblehave, og frugthave, og urtehave, og hønsegård, og dueslag, og hundeløbegård også, og så var der foran til den ene side en meget smuk rosenhave, til den side, der vendte ind mod Roskilde. Og det var også et meget livligt og gæstfrit hus, for mine forældre, de var elskede at have gæster, og de var meget gæstfri over for de børn, vi gik i skole med og legede med, og de børn, der kom fra landet til katedralskolen, hvor vi senere kom til at gå, de boede hos vores forældre, når der var baller og anden festlighed i Roskilde. Og når det gjorde sådan et stort indtryk på mig, eller det er noget, jeg har husket, så var det, fordi da min mor mange år efter, i en alder af 98 år, blev begravet, der var vi jo alle sammen folkepensionister, undtagen børnebørnene og andre unge mennesker, der var mødt op. Men der stod så mine skolekammerater og min søsters skolekammerater, der nu var gamle pensionerede lektorer og ingeniører, professorer og lignende. De var mødt op fordi de huskede min mor fra hendes gæstfrihed dengang i 30'erne. Mine forældre, de havde svært ved at slippe Skovbrovingens Allé, men til sidst flyttede de altså ud på Kongebakken. Og så solgte de min barndoms hus til slagtermester Veng, som fortalte min far og mor, bagefter fortalte min far og mor, at han altid havde drømt om at eje huset. For første gang han var kommet derud som ung slagtermester med varer til dem, der havde min mor personligt åbnet hoveddøren og bedt ham gå over til bagdøren. Det skulle han jo ikke opleve igen, og han var meget sød og inviterede min mor ud for at se, hvordan de havde indrettet sig. Siden gik huset ind i en turbulent periode, fordi det blev indrettet til kollektiv, og det er der jo ingen hus, der har rigtig godt af. Og så blev det købt af nogle mennesker i spekulationsøjeblik med, og de frasolgte den af grundene, der vendte ind mod Roskilde. Og derfor så fik jeg mit andet chok, da jeg genså huset her for nogle måneder siden, og opdagede, at det grimmeste og tarveligste hus, jeg nogensinde har set, det er opført der, hvor min mors rosenhave lå. Det må være til stor gene for de beboere, der bor i nummer 28, altså den gamle adresse, for de har faktisk på nydelig vis opdelt huset i ejerlejligheder, og er også ved at retablere den meget smukke have, vi havde dengang. Min skolevej, den gik i de første år fra Algade, eller først fra Klostervang, og så Algade, og så til Palæets gård, hvor Roskilde Pigeskole, frøken Lønholds skole, holdt til i den venstre fløj. Der var amtsforvalteren senere kom til at bo.
Da jeg havde gået i skole et par år, brød vi op fra palæet, der åbenbart ikke kunne rumme alle disse unger, der gik deroppe. Det var alt sammen bare piger, og det var en skole, der var fra, man kunne tage realeksamen. Og så vandrede vi, og det husker jeg, som om det var i går, ned ad Algade med blomster i hænderne, eller det var ikke blomster, det var faktisk et lille plante i hænderne fra hver klasse. Det viste sig at være nogle kirsebærtræer, vi skulle plante ved den nye skole nede på Duebrødrevej. Det er altså det, der senere kom til at hedde Duebrødre skole. Men i mange år var det altså Roskilde Pigeskole. Og de kirsebærtræer, vi plantede, hver klasse plantede, det blev faktisk ganske flotte, og bare også kirsebær, men så vidt jeg husker, måtte vi ikke æde dem. Der tilbragte jeg så nogle år, indtil jeg kom op på katedralskolen, Roskilde Katedralskole. Dengang det var en rigtig katedralskole, hvor den lå, hvor skoler skal ligge, når de kalder sig noget med en katedral, nemlig over for domkirken. Der gik jeg min sidste skoleår og var meget lykkelig for at gå der. For begge de skoler, jeg havde gået i, gælder, at jeg synes, jeg lærte en masse. Jeg var meget dygtig i skolen, da jeg var lille, og hørte til de bedste elever i klassen. Siden på katedralskolen, der slappede jeg noget mere af. Men jeg havde det til gengæld morsomt og tilegnede mig en masse viden. Der var mange dygtige lærere, der var også nogle ledelærere, men det er der vel på alle skoler. Jeg mindes i hvert fald min skoletid med stor glæde, især de år, jeg gik på katedralskolen. Så må jeg jo sige, at når jeg slår gevaldigt af på katedralskolen, og ikke længere hørte til de bedste i klassen, men hørte til den brede mellemvare, så var det jo blandt andet på grund af tennisklubben. Også sejlklubben, men først og fremmest tennisklubben, hvor vi, når vi fik læseferie, så der myldrede vi selvfølgelig ud for at spille tennis, i stedet for at deltage i det festlige sociale liv ude omkring det lille klubhus. Og hvis man så træffede en dreng derude, som man vidste var dygtig til matematik, så kunne man jo altid bede om at få en manduktion. Og ellers så var det festlige og glade dage, indtil man mere eller mindre forberedt mødte op ved eksamensbordet. Jeg er født den 14. juni, og jeg mindes altid, jeg mindes gennem hele livet, at den dag er meget dårlig for eksamener. Jeg skulle altid op i mit værste fag. Det var som regel fysik eller matematik. Sprogfagene gik det langt bedre med. Og senere i livet, når jeg havde forvundet dette, så skulle mine børn op i deres værste fag, og så skulle de op til embedseksamener, og det var altid på min fødselsdag. Og så jeg har altid siddet temmelig bævende, ikke så meget med for børnenes vedkommende, for de navne mine piger var mere flittige, men det er jo noget, der kan ødelægge en fødselsdag, når det foregår i eksamenstiden, og navnlig når man ikke har læst. Et andet sted, hvor jeg boldrede mig hver sommer, det var ved havnen. Vi havde båd, en spidsgatter, og på et vist tidspunkt havde vi også en piratjolle, eller min bror havde en piratjolle, og havnen så jo helt anderledes ud dengang. I min tidlige barndom, og ja, faktisk i hele min barndom, og også mens jeg var på Roskilde Dagblad, der tog min far demonstrativt varer hjem med skib. Sådan at bladene skrev til Roskilde Havn, indkom der i dagen skåndert, Andersine eller lignende, med salt eller sukker til Christensen og Jensen, min fars firma. Og demonstrativt byggede min far også et stort rødt salthus, eller lagerhus, nede på Roskilde Havn. Og det gjorde han simpelthen, fordi han hele tiden forventede, at sejlrenden ned gennem Roskilde Fjord skulle blive udvidet, sådan at Roskilde igen kunne blive en havneby. Der er meget, der taler for at gøre en by til en havneby, fordi det at transportere varer med skib, det er renligere, det er lidt langsommere, men det er renligere, og det er mere praktisk på mange måder, end at transportere den med bane eller med andre transporter og store lastbiler, der oser og sviner til. Men det tog er jo nok gået, om man så må sige. Men han holdt stadig fast, og han skrev altid i bladene om, at nu skulle vi altså udvide den sejlrende. Dengang var der også fiskere på Roskilde Fjord. Eller rigtigt, det var et virkelig erhverv at fiske i mine tidlige år. Men så blev fjorden så forurenet,
at fiskene, de brød sig ikke om at være der. De døde, ikke? Og bunden, den så forfærdelig ud. Og man svømmede rundt i det værste skarn dernede. Vi havde forbud mod at gå i vandet dernede og fik sommerhus i stedet for ved Solerød Strand. Men nogle af skolerne blev ved og sendte børn derned, og de fik alle mulige ørelidelser, og jeg ved ikke hvad. Og vi havde en kredslæge, der hed Frøken Glud, og hun advarede imod det i en kronik, da hun ikke kunne få ørenlyd her i byen, fordi alle var jo familie med alle, og der var nogen svinede til, blandt andet garverierne, der kendte man nogen, og så var der også kommunen, der sendte altid skidt ud. Så hun kunne ikke råbe autoriteterne i byen op, og så skrev hun en kronik i Politiken, hvor hun advarede mod det svineri, der fandt sted. Og der var det, man sagde om hende, at det er en dårlig fugl, der tilsviner sin egen rede. Og det er faktisk en bemærkning, jeg har brugt i Matador, en oplevelse, jeg har brugt i Matador. Den handler om behandlingen af Frøken Glud, men det er altså Dr. Hansen i Matador, der handler på samme måde omkring forholdene i Korsbæk indsejlingsløb. Vi holdt selvfølgelig til omkring vores både dernede, og jeg sejlede meget i vores egen båd og min brors lille båd, og også i sejlklubbens øvelsesbåde, og gik på kursus i at lægge kurser, og udstikke kurser, og kende fyrtårnen og alt det der. Sådan en slags sejlercertifikat hed det, hvis nok jeg fik. Denne interesse blev overtaget af min søn. Han var ikke mere end 5 år, da han sejlede rundt i den jolle, der hørte til vores skib. Der havde vi fået sænkekøl i jollen. Det var en, der var bygget til at have med på langture, men den var også god til at sejle i, for indmandssejle i, og den fik et sejl påmonteret. Og der lå han og sejlede rundt, da han var 5 år. Det er jo meget sjovt at tænke på, når man erindrer, hvor pivede og skrigende unger er i 5-årsalderen i dag. Vi fortalte, han fik selvfølgelig redningsvest på, og så fortalte vi, at han fik klø, hvis han druknede. Og det rettede han sig efter, for han levede der altså, desværre døde han for nogle år siden, men han levede der til at blive et stort og voksent menneske. Da min far startede sit firma i Jernbanegade, købte han de huse, der lå omkring Jernbanegade 11, tror jeg det er. Og så indrettede han en købmandsgård med lager i flere etager, og senere et hovedhus med kontor. Og det var jo altså pragtfuldt for os at komme derop. Vi måtte ikke slikke derhjemme, selvom vi fik slik ved højtidelige lejligheder. Min mor mente ikke, at vi skulle ende med at få forlorne tænder, som det hed dengang. Men når vi gik op fra skole, så lagde vi samtidig vejen forbi og gik ind og så på forvalteren, der hed Johansen, med bønlige øjne. Og så tog han nøglen, som han var den eneste, der besad, til chokolade og spirituslageret. Spiritusen interesserede os ikke, men så fik vi en plade chokolade hver. Vi løfter om ikke at fortælle det til vores forældre. Og det var også en form for eventyreri for os. Det var jo fantastisk at se, hvordan de hejsede sækkene ned fra de højere etager inde på varehusene. Så var der jo altså også det, at der var katte. De havde simpelthen ansat katte i sådanne virksomheder dengang, der holdt musene væk fra lagerne. Og de optrådte på udgiftssiden og fik hver dag en bestemt ration af mælk, og det var forbudt at give dem andet. Og en af kattene lå inde i min fars kontor, den var stor og fed og doven og hed Bims, og min mor var afsindig jaloux på den. Når hun var på besøg deroppe, så lå den og glodede på hende med sine gule øjne, og syntes, at hun ikke havde noget at gøre der. Men det var et glimrende miljø for børn at løbe i, men vi måtte egentlig slet ikke være der. Men en af de ting, vi lærte der, det var at være meget høflig over for de ansatte. Der var over 40 ansatte. Det var en stor virksomhed i Roskilde dengang. Og vi fik at vide af min far, at disse dovne og dumme og umulige vi var, så skyldte vi alle de mennesker, der var ansat, lige fra ham, der fejede gården, og til forvalteren, og til bogholderen og alle de andre, dem skyldte vi den største høflighed, for uden dem ville vi dø af sult. Så vi nejede altid til jorden, når vi mødte en af dem på gaden. Og min bror bukkede også pænt. Det var nu ikke så dårligt, at man lærte den slags dengang. På den måde lære at bevare respekten for folk, der gør et arbejde, uanset hvad det drejer sig om, arbejdet altså. Så blev huset solgt, da Christensen og Jensen ophørte med at eksistere, og
først blev det solgt til et eller andet firma, der lavede diskotek i huset. Det var oprindeligt bygget af arkitekt Møller, og det var bygget op i håndstrøgne røde mursten, og var om ikke nogen arkitektonisk perle, så var det et pænt hus. Men disse diskotekmennesker, de kalkede det lyserødt, så det lignede det undertøj, der hængte uden for Skovs Sæbehus forretninger, og lavede en forfærdelig facade med, hvor der også var store plakater og lignende, og larmen lød ud fra det, og det var virkelig forfærdeligt at opleve det forfald, der skete omkring huset på det tidspunkt. Så blev det heldigvis efter mange trængsler overtaget af kommunen, og så vidt jeg ved, at der nu kommunal arbejdsanvisning og andet kommunalt i huset, og det er blevet mindre lyserødt, og også meget velholdt, og gården er meget smuk, synes jeg, og det er en fornøjelse at gense det hus. Selvom jeg godt kunne tænke mig at se de håndstrøgne mursten igen. Som nygift boede jeg blev gift i 1938, og der boede jeg i ejendommen en kort tid. Jeg havde 3 værelser, eller vi havde 3 værelser, og så et pigeværelse på øverste etage. Dengang havde alle de unge fruer piger selv. Nu havde jeg altså arbejdet, men alle mine veninder, der også blev gift, de havde ikke arbejdet, men de havde alligevel en ung pige i huset, og hvad de piger de lavede, det gad jeg egentlig vide. Men det senere, når vi fik børn, så var det selvfølgelig mere vigtigt at have en sådan. Men den tid er Gud være lovet også forbi. Da jeg begyndte at få børn, så flyttede jeg fra Jernbanegade, og så flyttede jeg ned på Byvolden 24. Det er et funkishus på hjørnet af Villavej og Byvolden, og der boede jeg fra 1943 med mand og mine efterhånden 4 børn. Det var et funkishus, som sagt, og præmieret. Men den arkitekt, der havde bygget det, han havde altså aldrig sat sine ben i et køkken, for noget værre har jeg da ikke oplevet. Og kælderen, den var også meget primitiv, og det sjove ved det er, at der havde været primitive kælder på alle funkishus. Det har man ikke taget sig så meget af, dengang man ellers byggede i denne moderne stil. For jeg bor i dag selv i et funkishus, ganske vist i en ejendom, og der er meget smukke stuer, akkurat som på Byvolden. Men kælderen, den ser ud i større udgave nøjagtigt ud som den, jeg havde på Byvolden 24. Den er så skummel og så grim og så råt optømret, at den nærmest ser ud som romsk katakomber, og jeg venter hvert øjeblik at finde en afdød martyr, når jeg går om hjørnet i kælderen i min nye ejendom. Men jeg formoder, at de mennesker, der bor i mit gamle hus på Byvolden, at de har fået bødet både på det med køkkenet og på det med kælderen. Jeg var ikke ret glad for at bo der, og muligvis også, fordi det var i de år, jeg ikke arbejdede. Fordi da jeg havde fået 4 børn, så gik jeg hjemme og arbejdede freelancer til bladene for at stadig holde forbindelse til mit fag. Jeg var uddannet på Roskilde Dagblad, og jeg startede i 1935. Fortrinsvis fordi mine forældre ikke kunne holde ud at have mig derhjemme, og de vidste, at jeg var helt vild efter at blive journalist, hvad de ikke troede, jeg kunne blive. Og min far lovede I.A. Hansen, redaktøren på Roskilde Dagblad, en kasse årgangsvin, hvis han bare ville tage mig et par måneder. Og det gjorde han så, og der var ingen, der regnede med, at jeg blev i faget, men der har jeg altså været, siden jeg var 18 år, og nu er jeg altså blevet 85. Og skriver stadig. Dog ikke til Roskilde Dagblad, men til Berlingske Tidende. Jeg var meget glad for at være på Roskilde Dagblad. Der var et enormt kammeratskab, og det var en stor udfordring at komme ud i livet, og den virkelighed, jeg aldrig egentlig rigtig havde kendt. Jeg havde kendt jo kun borgerskabet, og nu kom jeg ud til fantastiske generalforsamlinger i afholdsforeninger. Der var 2 afholdsforeninger, og de var dødelige uvenner, fordi det var en opsplitning, om man så må sige. Og generalforsamlingerne handlede mest om, hvor dumme de var i den anden afholdsforening. Og så var der folkedanserforeninger, der var de også uvenner, der var også 2 fraktioner. Og der var politiske foreninger selvfølgelig,
Og der var et fantastisk liv i borgerskabet i det hele taget. Og så, jeg blev meget gode venner med redaktøren på Socialdemokraten, han hed Christian Nielsen, og var oprindelig skudtøjsarbejder, men havde virkelig talent for journalistikken, og han blev min ven for hele livet, ligesom Justesen, der endte min medelev på Roskilde Dagblad, der endte som chefredaktør for Dagbladet. Det var fantastisk for mig at komme ud og se, at der fandtes andre mennesker, end dem, der lige rendte ind og ud af mine forældres hus. Og jeg synes, jeg oplevede noget hver eneste dag. Dengang arbejdede man jo ikke sådan fra 8 til 4. Vi mødte på slaget 8 på Roskilde Dagblad, og da jeg gerne ville demonstrere, at jeg ikke var så umulig, som alle gik og sagde, fordi de altså forventede, at jeg holdt op med mit arbejde meget hurtigt, så mødte jeg på slaget 8. Det skulle de ikke få på mig, at jeg ikke var præcis. Og mine forældre var selvfølgelig stærkt forbløffede over, at det kunne lade sig gøre. Og så arbejdede vi simpelthen hele dagen og kom hjem sådan ved 4-tiden, men så var dagen ikke slut. Så skulle vi ud og arbejde med møder om aftenen, og det var ude på landet. Og hvis ikke det var meget fjernt, så cyklede vi derud på vores egne cykler. Der var ikke noget med transport. I dag får de jo taxabonger alle sammen, men det fik man ikke dengang. Og så skrev man sit referat og lagde det måske først ved 12-tiden til maskinsætteren, der kom for at sætte stoffet til næste dags avis. Og vi fik ikke ekstra betaling for det. Og vi skulle bare være glade for, at vi havde denne læreplads. Og de journalister, der senere der blev uddannet, de havde det egentlig de havde de samme vilkår, selvom de fik lidt mere i løn. Der var det mærkelige ved det, at journalister, vi var jo meget fattige, eller ville være meget fattige som elever. Jeg fik til indledning 35 kroner om måneden. Og det var kun fordi, jeg havde realeksamen, hvor min medelev Justesen, han fik ikke noget det første år, fordi han ikke havde realeksamen. Til gengæld skrev han et fuldstændig korrekt dansk efter 7 år på en Frederiksberg skole. Senere avancerede vi så til 75 kroner om måneden, og når vi engang var udlærte, så kunne vi få 175 kroner. Og mændene, der var gift, de kunne så ovenikøbet få et forsørgertillæg. Jeg tror, det var på 15 kroner. Selvfølgelig kunne man få meget mere for pengene dengang. Men det sjove ved det var, at de fleste var meget fattige elever. Og jeg havde det heller, at jeg boede hjemme og spiste hjemme, for det var utænkeligt, at unge piger dengang, selvom de tjente deres egne penge, flyttede ud af huset, så længe der stod værelser til rådighed for dem derhjemme. Men ellers var eleverne meget fattige. Og det er sjovt, hvis de uddannede journalister, når vi havde været der i 3 år, så var vi uddannede journalister, vel at mærke, hvis vi var sikret et arbejde. Det var den eksamen, vi skulle op til. Hvis ingen ville have os som medarbejdere, så havde vi ikke bestået, så kunne vi ikke komme ind i Dansk Journalistforening, og Provinsjournalistforeningen hed den dengang. Og så kunne vi søge os noget andet, kontorplads, eller hvad vi nu havde tænkt os, for der var lukket af. I dag kan man, lige så snart man har gennemgået uddannelsen, så kan man kalde sig journalist. Det kunne man ikke dengang. Og derfor var det meget vigtigt, at man havde et arbejde den dag, man var udlært. Og jeg var så heldig, at jeg var blevet bedt om at blive på Roskilde Dagblad, da jeg var udlært. Men de udlærte journalister kan sige en pudsig ting, det var, at i samme øjeblik, de fik disse 175 kroner om måneden plus tillæg, så giftede de sig, og så blev de lige så fattige, som de havde været før, for det var utænkeligt, at deres koner, de tog arbejde. Konerne, de smed, hvad de havde i hænderne, hvad enten de havde været telefondamer, eller bankassistenter, eller hvad. Så satte de sig hjem og skulle forsørges. Og det undrede mig meget, og det var jo med til, at det bidrog i høj grad til mine kvindesaglige principper. Roskilde Dagblad blev jeg på i 14 år, og det var en herlig tid, bortset fra, at jeg altså var freelance på bladet i den periode, hvor jeg havde de små børn. Før fortalte jeg om de møder, journalisterne skulle ud til, og de foregik meget tit i de 4 kulturcentre, der fandtes i byen dengang. Der var Hotel Prinsen, der holdt borgerskabet til. På den anden side af gaden, der lå højskolehjemmet, og der holdt landboerne til. Og på Jernbanehotellet holdt håndværkerne til, og på Fjord Villa,
Det var arbejdernes højborg, der holdt altså arbejderne til. Og aldrig skulle nogle af disse mødes. Samtidig var der sådan lidt overskridelser, men sådan foregik det altså, når der blev holdt møder i politiske foreninger og andre foreninger. Man samledes der, hvor man hørte til. Og der var noget meget fascinerende ved disse etablissementer, der nu for længst er nedlagt. Men det, når jeg siger, at det var en slags kulturcentre, så var det fordi, at når vi havde holdt møderne, eller deltaget i møderne, så gik man ned i restauranten og spiste, eller fik noget smørbrød, eller en kop kaffe og en ostemad, og man mødtes med andre fra byen, der også havde været til møder, og måske i biografen, og der var et herligt liv i disse etablissementer til langt ud på aftenen. Hotellerne levede af dette, eller også, både Fjordvilla og Prinsen og Højskolehjemmet og Jernbanehotellet, de levede af dette, og de levede også af, at foreningerne meget tit havde traktementer, altså kaffebord. Når det var husmøderne for eksempel, så var der altid kaffebord, de sad og skændte sammen, hvem der havde et flere stykker wienerbrød, eller også smørbrød, hvis det var sådan en mere mandeagtig forening. Og der var altså et liv i byen, som slet ikke eksisterer mere. Så kom der også tilrejsende, og de syntes, det var sjovt at sidde i restauranten og se på det vilde liv, der udfoldede sig, eller muntre liv, der udfoldede sig. Der var borgerskabet og arbejderne og landbrugerne og håndværkerne, de mødtes. Det er forbi nu, og det er det faktisk blevet, fordi at alle skoler og sportshaller og lignende, de blev udstyret med rungende aflager, efter at jeg havde forladt byen, og så døde dette munterliv på de gamle steder. Hotel Prinsen var den centrale plads i borgerskabets liv. Det var der, hvor man mødtes, og det kom selvfølgelig også til at præge min barndom. Der gik jeg på danseskole, lige fra jeg var 4 år, og jeg kan huske, at jeg førte afdansningsballet op med en dreng, der hed Gustav. Hele borgerskabet mødte op. Fruerne med alle smykkerne på, som om de var bange for, at der skulle blive indbrud, mens de var væk hjemmefra. Og børnene pyntede og formalede og med renskurede ører og store struttende sløjfer på hovedet. Og vi var altid iført crêpe de chine-kjoler, der blev syet til os. Og min bror i matrostøj. Og nogle børn var i tyld, det synes min mor var umådeligt simpelt af en eller anden mystisk grund. Jeg kan huske en gang, hvor min mor ankom i en meget smart kjole, hun havde fået hos Fondsbæk i København. Og så viste det sig, at fru maskinfabrikant Højer, men dengang havde fruerne meget ofte deres mands titel, hun havde fået den samme model, hvordan det end var gået til, og den var altså flere numre større. Og min mor, hun vendte bræt om på hælen og gik hjem igen og skiftede til en anden kjole. Og det viser jo også, hvordan tiden har ændret sig. I dag ville man jo, hvis man mødte en den samme kjole som en selv, falde skrigende i favn og more sig eventyrligt over, at man var faldet for den samme fidus. Prinsen havde også en central rolle på anden måde, fordi da vi var børn, der var det sådan, den der indgik som en del af vores legeliv. Vi legede i hele byen, vi spænede rundt, vi kom helt ud til klosterets marker. Også da vi boede i Skovbovængens Allé, der hvor amfiteatret ligger nu. Folkeparken hedder det vist det. Og det var altid noget med, at den ene gruppe forfulgte den anden, og der var jo ikke grænser for vores opfindsomhed. Vi løb ind af hoveddøren i store ejendomme, og op ad trappen og over loftet og ned ad bagtrappen. Dengang havde husene både for- og bagtrapper nemlig. Og vi løb også ind gennem Prinsen og ind igennem alle dens lokaler og garderoberne og op ad trapperne og henover ind bag scenen og ned ad trapperne ned til Borgerhåndværkerforeningens kortklub. Der var noget, der hed Klubben, og der sad herrerne, der påstod hjemme, at de havde så travlt. Der sad de og spillede kort, eller også spillede de billard. Og jeg kan huske en gang, vi for igennem og kom til at vælte en tjener, der kom ind med en bakke med sjusser og anden slags. Men ud igen røg vi ikke, og tjeneren efter os banden og sværgende, men han kunne ikke fange os. Det har jeg øvrigt også brugt i nogle af mine bøger, det her motiv af disse frygtelige børn, der løber gennem alle lokalerne.
Det var prinsen, som så måtte gå som rolig meget ondt igennem efter, at jeg har forlået Roskilde. Og banner og slagord og graffiti hærgede ejendommen både indvendigt og udvendigt, og nogle ubeskrivelige hæslige møbler kom ind i lokalerne, indtil huset blev solgt. Og så var Martin Bang, han altså har gjort det til et pragthotel igen, men det er jo en helt anden historie. Men jeg kommer tit på prinsen, og jeg synes, det er dejligt at gense det i den skikkelse, hvor I har ønsket at forfinde det. Mit eget bryllup blev i første omgang også holdt på Hotel Prinsen. Og mine familiefester alene er også blevet holdt der. Så man har jo en stor veneration for lokalerne, og man synes, det er fantastisk, at man kan komme tilbage og se, hvordan det nu trives og vokser derhen. Ja, så må jeg jo ende ved Domkirken, hvor jeg og mine søskende er blevet døbt og også konfirmeret, og hvor jeg blev gift første gang, og alle mine 4 børn blev døbt. Selvfølgelig kan man ikke undgå at være fascineret af Domkirken, når man bor i Roskilde. Når jeg ser spirene dukke op, når jeg kører forbi med toget, så sker der stadig noget inde i mig. Og jeg synes også, eller jeg synes i hvert fald også, at når jeg sejler med min bror i hans båd, ude på fjorden, og vi sådan hen i mørkningen kommer ind imod Roskilde, og alle lysene i byen begynder at blive tændt, og Domkirken står der og rager op over det hele, så er man på en eller anden måde fuldendt lykkelig over at være vendt tilbage for en stund. Det er en utrolig smuk by, synes jeg, og man kan ikke slippe den. Og jeg ville egentlig ønske, at jeg havde råd til at bo på Sankt Jørgensbjerg i et af de små huse, hvor der engang var fattigkvarter. Og som oven i købet brændte ned, mens jeg var en lille pige, og alle ilede derude. Og barnepigen, hun tog også med, og vi lå nærmest strakt i luften efter hende, da hun benede igennem byen for at se Sankt Jørgensbjerg brænde. Men siden er det jo altså blevet et velhaverkvarter, hvor jeg tror, at husene er nogle af de dyreste i Roskilde, og jeg ville også meget gerne bo i et af dem, hvis jeg var en motoriseret type, som hurtigt kunne komme til København, men det kan jeg jo ikke, når jeg skal trage hele vejen op ad bakken. Og måske er det også skatten, der forhindrer mig i at bytte Søllerød Kommune om med Roskilde Kommune. Dog ikke det væsentligste. Hvis vi skal slutte et sted, så kan vi jo tage Sankt Ibs Kirkegård. Der har vi vores familiegravsted, og jeg synes, det er et vidunderligt sted, fordi kirken er smuk og har historisk betydning, og det er også et pænt anlæg. Selvom jeg samtidig synes, at de der små grave, som ligger så tæt, de godt kan minde lidt om hundegravsteder. Men mine forældre ligger der, og min søn Christian er gravsat dernede også, og det kunne da være, at jeg måske også ender der en skønne dag.